gearet, ikke? Det er fandme sjovt, når man bare lige klodstopper den. Hvad skal du spille, når du skal op i anden? Nej, det skal man sgu. Det er også derfor, jeg godt tænke mig at få den lidt lavere gear, så du ligger højere. Ja. Det vil være bedre, ikke? Det ser fandme sjovt ud, fordi du kan bare se foran, den er vildt let. Ja. Du kører den godt, Rune. Det er fedt. Ja, det er rigtig godt. Det er mega fedt. Det ser rigtig godt ud.